I dag skal vi nå hele vejen til slutningen af Pet Simulator X. Så skal vi udklikke en masse æg og få nogle vilde pets, som vi endda måske kan få hele vejen op til Dark Matter. Oh, hej folkens! Velkommen tilbage til Pet Simulator X. Pet Simulator X, stedet hvor at vi har kæledyr, der arbejder for os. Ja. Nogle er regnbuefarvede, nogle er guldfarvede. Men en ting er sikkert, og det er, at de alle er cute og sexy. Og ved du hvad, vi har stået her og campet lidt den her kiste, og hold da helt ferie, yeah! Hvor får man mange ting af den her. Man kan lige så godt bare bruge tid på kun at campe den, fordi hold da op, hvor får man meget. Som jeg kan se, jeg har 13 millioner gingerbread lige nu. Og jeg har også 25 milliarder af de der fantasy coins. Med andre ord, vi har råd til at unlocke næste verden. Du skal også spørge, hvor meget jeg har. Fisk, hvor meget har du? Jeg har næsten 6 millioner. John Prussian har spawned en spawnshop. Så leder vi. Ja, spawnshop, hvor ligger nu den her? Det er bare spawn world. Du skal bare kigge i verdenen. Du skal bare teleportere. Nå, okay. Teleportere, så du finder den. Jo, den ligger i Volcano. I Volcano? Åh, det gør den da også. Ved du hvad, skal vi ikke... Fisk! Jeg vil holde lige at røre dig! Du knocked it insane! I'm sorry! Okay, hvor skal vi hen? Gå over til Glacier. Vi mødes i Glacier. Så prøv at se her, der står der 7,5 milliarder. Åh, jeg har totalt glemt det her sted. What? Den kiste står her, den er... den får vi aldrig smadret. Hvor meget kræver det ikke lige Wow, den her kiste ligner meget sådan en kiste, du vil eje. Ja, den er mega futuristisk. Venlig, hvad gav den lige? Okay, den gav ikke ret meget for du smadret. Men ved du, hvad der er her? Der er en kanon. Der er en som kanon. Fører til tech-verdenen. Det er kanon, det her. Det er kanon, du. Jeg har trykket A, hvor jeg ikke sidder i den. Man kan få et tech-æg. Hvad giver sådan et tech-æg? Det kommer nok ikke til at slå juleæggene, fordi det er jo som sagt juleevent her. En cyberdog. Okay, så det her, det er den nye world. Cyberdog, hvad giver den? Den giver kun milliarder. Hvad er det for noget weak? Tech-shop. Jeg unlocker lige dem også, because why not? Sådan. Så er der blevet en online... Hvor ser det sej ud, de her tech-ting? Det er totalt tech nu. Jeg ved, der kommer... Altså, jeg ved, der er nogen i tech-verden, der er langt bedre end de der event nogen. Seriøst? Ja. Altså, der er faktisk nogen, der er bedre end de her julenogen. Ja. Det er godt, at man nu skal lige skulle prøve at... Men jeg tænker lidt lige at gå over til juleverden lige. Jeg har så mange coins. Man kan lige... Det værste er... Du har jo set, der er også en golden Christmas tree egg. Ja, den har jeg købt en af allerede. Er den bedre end den? Ja, den er bedre. Okay, fordi jeg tror faktisk, jeg har måske også har råd til at købe to af dem. Jeg tror ikke, jeg har købt fire af dem. What, seriøst? Ja. Hvordan har du allerede fået så meget råd? Selvfølgelig har jeg da mega meget råd, mand. Hvad regner du mig for? At jeg ligesom skulle være foran dig? Nej. Du ved, som det burde være. Okay, hvor er det fedt, vi har unlocket det her nye sted. Det er første gang, at vi er her. Vi har allerede råd til at unlock næste område. Jeg har allerede pengene til det. Det har jeg også. Det kan godt være, faktisk måske jeg kan købe den ene area. Hey, hvad er det derovre? Der er sådan en eller anden bygning. Dark Matter Pit. Hvad er det? Make? Så hvis jeg betaler... okay, hvis du ligger en Rainbow Pit, ikke? Ja. Så, og så får man de der lyserøde. Så kan du få Dark Matter, men det tager tid. Er det ikke de der lyserøde folk går med? Jo. Altså hvis jeg lægger min... Jeg har en rainbow, ikke? Hvis jeg lægger den i, så tager det 5 dage. Råd til at unlock de der. Ja, der er jo. Der unlocker jeg også med det samme. Hvorfor ikke? Hvad kan man så have? Hvad tager du af det her sted så? Prøv lige at se den der. Alene den her, den har 100 billioner. What? Er det min... Jeg har allerede 3 millioner af de der coins igen. Whoosh, what allerede? Oh my god, det går så stærkt. Okay, så mythical, som andre, hvis vi vil have nogle elik mythical, hvis vi skal have dark matter, så bliver vi nødt til at samle en masse rainbow. Okay, så den kræver virkelig, at man har rainbow pits. Ja. Det tager alligevel noget tid. Okay, over til Christmas event. Yeah. Over til Christmas, digtede lige, og så samle lidt. Oing, golden cardinal. Okay, skal jeg også prøve sådan en golden boy? Bam, bam, bam. Jeg kan gøre det en gang til. Jeg har jo allerede en golden thorn i forvejen. Ja, jeg kan gøre det en gang til. Nu har jeg to. Nå, ja. Så kan jeg jo faktisk bruge dem til at lave en rainbow app. Okay, hvis jeg får en rainbow thorn mere, så prøver jeg at lave en golden mere, så prøver jeg at lave en rainbow app. Det værste ved du, hvad jeg har? Jeg har 4 festive elf.
Jeg er faktisk fristet til at prøve. Det er faktisk sandt. Dem har jeg også en del af. Jeg bruger dem slet ikke længere. Skal jeg måske prøve at gøre den golden eventuelt? Jeg bruger dem slet ikke mere. Jeg har to, jeg bruger, men jeg tør godt ofre, hvis det er fire. Er du sikker, det er en god idé? Vent, så du kan få flere søde. Jeg er så fristet. Okay, altså, har du råd til flere, hvis det er? Bare ligesom, så du ikke ender med, at du ved at sætte dig selv bagud. Jeg har snart råd til en til igen. Okay, men så hvis du... Jeg er altså virkelig frisk. Hvis du gerne vil satse, altså... Jeg har lyst til at satse. Må jeg prøve? Altså, jeg kan godt, du spørger, om du må. Ja, jeg prøver. Jeg kan godt, altså, jeg bruger to af dem lige nu, men jeg er sådan lidt... Jeg har snart råd til. Der er 63% chance for, at jeg får en golden festive ale. Ja, men 63 er ikke 100%. Vi skal jo prøve. Okay. Vi krydser fingre. Er du klar? Jeg prøver. Og yes. Yes! Succes! Hvor fik du den? Yes! Er den god? Hvor meget giver den? Okay, den er god! Okay, det lyder godt, det der. Det skal jeg lige overse. Ved du, hvor meget den giver? Nej. 3,17 billioner. Oh! I need! Give me! Let's freaking go! Jeg vil også gerne se en. Jeg har også 3. Nej, min giver kun 47%. Nej. Let's go! Nå. Det lykkedes ikke. Og der røg de så. Det var så dem. Rip dem, de døde. Har du egentlig over, at de dør faktisk, ja? Ja, de bliver knust. Og jeg har råd til flere. jeg har råd til flere. Det er jo fint. Hvor det fedt, jeg fik noget festival. Okay, jeg var ikke så heldig i sidste episode, men den her episode, der har sammen lidt mere heldig så. Men hvis jeg bare åbner en masse af dem her, så får jeg vel en masse foran, og så kan jeg lave nogle flere golden foran. Det er bare med at bare lave en masse golden foran, fordi det giver godt. Like 3,17 billioner. That is good. Føler du dig ikke næsten hjemme, når du er i Tech World? Det er lidt nice. Det er sådan lige lidt teknologisk. Jamen det er sådan, jeg kan godt forestille mig, at det er sådan lidt mere dit hjem. Jeg har bare købt en masse af de der Christmas tree egg. Og en standard Christmas tree? Jeg har bare købt mange. Mm-hmm. Bare sådan, så jeg går over nu, og så bare lave en golden mere ud af dem. Spændende. Men hvis jeg tager alle 5, jeg lige har købt, så har jeg 88% chance. Og så burde du godt kunne. Sådan der. Den blev til en. Super! Så har jeg nemlig 4 af dem nu i gold. Okay, hvad vil du gøre? Hvis jeg ser om de der fawns... Jeg vil have 63% chance for det. Jeg vil have en til, før jeg gør det. Jeg tror det på 63. Men problemet er, jeg bruger dem lige nu. Jeg bruger en af dem. Jeg brugte 2 af mine. Jamen, det er også bare risky. Jeg lever livet farligt. Du lever livet farligt, det jeg kan jeg godt høre. Jeg lever livet farligt, I don't care. Jeg kan godt høre, du lever livet farligt, og det har jeg ikke tænkt mig at gøre. Nå, okay, du kører lidt mere safe mode, okay? Ja, det gør jeg. Jeg har ikke tænkt mig at leve så livet så farligt, som du gør. Det er fint, hvis... Ja, det er bok. Jeg har unlocket næste område her. Det skal jeg også til at gøre. Hey, du har lavet Christmas Event Quest 3. Du har lavet det helt uden, du vidste. Det er fordi, det var bare at samle de der gingerbread tokens op, så det er sådan lidt, okay, det er jo nemt. Nå, jeg glemmer det alt om, man har de der potions, ikke? Jeg har 12 triple coins, 20 triple damage og 22 super lucky. Jeg bruger bare en af hver. Så skader man 3 gange så meget. Kan vi lige så godt. Og får flere penge, og min mission er smadre 1250 candy canes. Det her er lidt mere min bane, det her. Det er sygt mange, det kan jeg da ikke. Hold op, tænk, det bliver dyre. En golden fawn mere. Nice. Hvad var nu din mission, hva'? Eller hvad var nu, altså din personlige mission, hvad du vil gøre med? Jeg fik sådan en elf i et tree egg. Jeg laver et rainbow wing. Vil du lave rainbow wing? Jeg laver et rainbow fawn. Det tager alt for lang tid at åbne æg. Jeg kan godt forstå, at folk betaler Robux for at slippe for at se på det. Så har jeg nogle cardinal. Kom så. 47%. Nå, de der, de er døde. Hvem er forrest? Det er 63%. Kom så. Jeg kan også lave til kvælse. Ej, virkelig? Var det failed? Hvis jeg laver dem rainbow, hvad er min chance så for det? Min chance er på 88%. Så hvis jeg har en mere, så tror jeg, jeg får 100%. Jeg tror, jeg venter til, at jeg får 100% chance. Ja, vi er faktisk ved at nå enden, søde. What? Enden af... Det næste område efter det her. Der står der coming soon. Er vi ved at nå enden af hvor langt man kan komme i det her, altså i den verden, vi den er i nu? Det må det næsten være, ja. Christmas tree, kom så.
Det bliver en golden thorn mere. Nice. Så jeg har en del af dem nu, så jeg tror faktisk, hvis jeg går over og prøver at opgradere dem, så tror jeg, jeg kan få den. Jeg prøver også lige at gå over og se, om jeg kan få en til. 100% chance. Yes. Hvor mange krævede det? 6 styk. Okay, jeg har taget 4. Men jeg tør godt. Sådan der, nu har jeg en rainbow thorn. Har du fået en rainbow? Den er 3,5. Så du har faktisk fået lavet en? Ja. Jeg havde 6 af dem, så jeg havde 100% chance. Jeg plejer at have held i gas, ja. Ja. Jeg skal prøve. Du kan prøve. Okay. Ja. Okay. Yay! Oh my god, du er heldig! Jeg har fået rainbow fun, og hold da op. 3,57 billioner. Din er bedre end min! Yeah! Yippie! Jeg kan unlock den område her. Jeg kan næsten unlock. Du må ikke tage gingerbread house. Ej, gingerbread house. Så, du skal ikke tage gingerbread. Det er min mission. Smæk, smæk, smæk. Uff. Jeg har næsten råd til at komme derind. Please. Du gør det ikke, vel? Hvis du gør det ikke, så bliver du single. Ej, den blev lige smadret der. Ej, den var god sød. Der var mange ting i. Så, du må ikke tage den. Jeg er ranket op til hacker. Hey, du blev din rigtige titel. Men et dark matter, man får et dark matter uanset hvad, ikke også? Ja, det tror jeg, men det tager bare tid. Okay, men bare det ikke sådan... Hvis du kun lægger én rainbow ind, så tager det 5 dage. Det er længe. Men jeg tror også, man kan få noget godt. Tænker så tror jeg, det er rigtig, rigtig godt. Jeg tror, det er sindssygt. Jeg tror, det er worth. Ja, det tror jeg også. Åh nej, nu kommer der en anden nørder hen. Åh nej, flere nørder. Victor! Victor! Victor, hvad laver du, din nørd? Victor! Victor! Nej, det er vores! Okay, så er det faktisk fint nok, du hjælper. Okay, den er også næsten færdig. Det er fint nok, Victor, du hjælper. Yeah! Hey, hvor er alle tingene? Jeg fik ingen. Jeg fik sygt meget. Der var ingen ting, der kom ud af min. Der kom 2 grønne gaver og alt muligt der ud af min. Der kom slet ikke noget med mig. Victor er da meget sød. Han må selvfølgelig, må han da gerne blive her. Et planet æg, jeg kan købe. Planet. Okay, hvad giver den? Er det godt? En jelly alien. Den giver kun 534. Det er det dyreste æg. Er det så overhovedet noget værre? Nej. Okay. Det bedste er dem fra eventet. Eventet, det er sindssygt æg, jo. Jeg går over til mine. Jeg har faktisk 63% chance for at lave endnu en rainbow. Jeg tør godt tage chancen. Jeg kan lave en rainbow form, hvis jeg er heldig. Skal jeg prøve? Okay, så skal jeg prøve. 63% chance for at få endnu en rainbow. Okay. Det vil jeg gerne høre. Det vil jeg se. Okay. Er klar? Ja. 1, 2, 3. Hvad? I did it! Hvor heldig er du lige? Yay! 63% chance, baby! What? Hvor lang tid vil det så tage dig at lave den om til en sådan en mystic? Det er et godt spørgsmål. Det ved jeg ikke. Jeg køber mega mange. Jeg har sindssygt mange. Man kan lige så godt bare gøre det. Det kan godt være, skulle lade om til en dark matter. Det er den egentlig første. Golden Festive Elf. Den er god. Den må være god, ja. Den giver meget. Det kunne jeg godt forestille mig. Var den rare? Men det var en af dem, der er lidt mere sjældent at få i den, men det er ikke fordi, det er 3% chance. Nå. Men det er ikke en af de der legendary der, hvor du bare er ultra heldig, hvis du får dem. Så hvis jeg sætter min Lola ind, så tager det 5 dage. Hvis jeg sætter begge 2 ind... Okay, hvis man sætter flere ind, så bliver det til 3 dage i stedet for 5. Det er fristende at gøre faktisk, at sætte begge ind. Jeg har mega mange af dem. Jeg sidder bare og pumper æg op lige nu. Traveling Merchant has a wife. Det er den der plejer at være over ved Spawn, er det ikke det? Er det? Ved Shop? Der er sådan en... Jeg har set den før. Okay, det vil jeg lige se. Hvad det er for noget? Jo, det er over i, hvis du går over i shop, den her over i højre side. Det går nok meget, den koster. Okay, den er lidt dyr. Den ser sej ud, men... Men er det ikke lidt dyr? Det har jeg ikke lige råd til. Det har jeg ikke råd til. Jeg er en pleb. Jeg har ikke råd til sådan noget der, og den ser ellers sindssyg ud. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gør med min sidste. Jeg tager bare lige og køber de sidste af dem her, ikke? Og så laver jeg nogle guldne rainbow pets. Og så går vi bare totalt... Min inventory er fyldt med pets. Okay, jeg kan ikke have flere. Men ja, nu skal vi lige se. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan være heldig at få nogle gode rainbow pets. Rainbow pets. Okay, nu har jeg ikke flere mere af det der. Så nu kan jeg gå over og få opgraderet dem til rainbow. Okay, så spørgsmålet er, hvor meget jeg tør at satse. Jamen, du tør at være lige så våget som mig. Jeg har virkelig mange. Jeg har rigtig mange af dem.
Tør du at være lige så våd som Sammy? Okay, jeg laver en 100%. Sådan der. Det var en. Jeg kan lave en til 100%. Det gør jeg. Og så har jeg en enkelt en. Den prøver jeg bare. På 13. Den døde. Nå. Så har vi nogle forns. Dem laver jeg også bare. Jeg har dem til 100%, så gør jeg dem det. Ja, hvis det er 100%, så får du dem jo uanset hvad. Oh. Så har jeg også en til 47%. Ja, yeah, den lykkes også. Og så har jeg nogle festive elf. De er lidt for gode. Dem gør det ikke ved endnu. Det værste, jeg tør godt at lave en 13% bare for at være sjov. Eller jo, det gør jo dem laver det med, fordi jeg har allerede jeg har hun der er bedre. De døde. Nå. They died? Ja. Jeg har en del nu, der er det. Og det er sådan noget 4 millioner sted. Oh my god, de er okay, store. Okay, jeg kan godt lige nu også lave en regnbue til. Du kan se, hvor mange jeg har der regnbue nu. Jeg har 6 af dem eller sådan noget. Okay, Sisk, jeg laver en, der er 29% chance for at få rainbow. Skal jeg prøve? Vel lige. 29% chance. Jeg gør det. Den failede. Det er okay. Jeg bruger dem alligevel ikke. Jeg vil have dark matter. Okay, så når du har fået sat dark matter på og sådan noget. Så tænker jeg, at jeg laver dem ud af de der thorns. Nej, så runder vi af. Så laver jeg dem ud af de der thorns, der jeg har. Så runder vi af. Men hvis jeg laver dem ud af alle tre, så kommer jeg til at være i minus med det, men det går nok. Det går nok. Jeg kommer ikke til at være et så stort minus. Så ja, det var over i Dark Tech, er det ikke? Jo, det er det. Okay. Det må det være. Nu skal det. Lad os se. Så hvis jeg går herover, make. Der er en gingerbread i fantasy. I fantasy. Der skal jeg lige nu at tage, men den når vi ikke lige at se på video. Hvis jeg laver 3, så får jeg faktisk, så kan jeg gøre det i løbet af 12 timer. Jeg tager kun 3. Så laver jeg det i løbet af en dag. Det er fint. Fantasy, hvor er du? Man kan lave flere på en, man kan sætte flere gange på en gang, men om en dag, der har jeg en, der har jeg sådan en. Der har jeg en fawn, der er... Yes, Sammy found the fantasy. Fandt du kisten? Jeg completed. Wow, den forsvandt med det samme. Ja, hvorfor tror du, du har... De pets, der du har nu, er jo totalt badass. De smadrer det jo bare. Det gik okay, mega sådan, hurtigt. Wow, så klarede jeg den mission. Om en dag, der har jeg en mythic. En mythic fawn. Spændende. Jamen, jeg tror... har vi noget målet for i dag? Det har vi, ja. Vi har helt klart noget målet for i dag. Og folkens, vi håber også, at I har nået jeres mål for i dag. Og ved du hvad jeres mål for i dag, det er at lægge et kæmpestort like på den her video her. Fordi at I selvfølgelig synes, at mig og Sammy, vi laver nogle rigtig dejlige videoer. Ja, yeah, vi vil rigtig gerne. Det er jeres mål i dag! Det er målet i dag! Og målet er også at abonnere på kanalen. Ja. Ved I, hvad vi vil sige, folkens? Vi vil sige super mange tak for, at det var, at I så med i den her omgang her af Pet Simulator X. Hvis I som sagt gerne vil se at spille mere af det, så må I altid rigtig, rigtig gerne lægge et kæmpe stort like. Og så kan vi altid gerne høre det også, hvis I synes, det er godt. Ja. Ej, vi vil sige rigtig mange tak for at spille med. Og ja, bye.